Velkommen til vores forsøg. Vi skal lave DNA-ekstraktion. Vi har nogle dejlige blåbær her, som vi skal hive DNA ud af. Og der skal bruge nogle forskellige ting. Vi skal bruge blåbær. Vi skal bruge en blender. Man kan også vælge at knuse bærene i en plastikpose og sådan noget. Det er så meget. Man kan også bruge andre bær. Man kan bruge jordbær. Man kan også bruge kiwi, bananfrugter, diverse ting. Man kan bruge lever, og man kan bruge sin kattekilling. Lige hvad man lyster. Så skal vi bruge noget alkohol. Og her der har vi finsprit, hvilket kan man sige er det mest optimale. Men du kan også bruge anden form for alkohol. Du kan bruge en god rom, du kan bruge en god vodka. Du kan bruge husholdningssprit, så længe det er høje procenter. I hvert fald over 45%, så er den hjemme. Så det skal vi bruge. Så skal vi bruge et glas. Vi skal bruge noget til at vrage rundt med. Vi skal bruge sæbe. Her har vi ganske min håndsæbe. Du kan også bruge opvaskemiddel. Det er hårshampoo. Hvilken form for sæbe du har her. Vi vil nu blende vores blåbær. Og Søren, hvorfor er det lige, du gør det? Jamen, grunden til, at vi blender vores blåbær, er, at vi skal nedbryde cellevæggen, eller cellemembranen, sådan så der bliver fri adgang til cytoplasmaet. Og det synes jeg, du skal gå i gang med. Ja. Det der sker, det er jo virkelig en mekanisk nedbrydning af bærene. Og det vil også ske, hvis du nu var at spise bærene. Men inde i min mund, der er en masse enzymer i min spyt, der også en tredje kraft. Det skal jeg selvfølgelig ikke ned i blenderen. Det er en god idé lige at tilføje lidt vand til sådan en smoothie her. Fordi ellers skal den være bøvlet her med at gøre senere. Der er en ganske lille smule. Og jeg vil nu blende bærene. Stille og roligt. Ja, der er nogle låse. Super! Godt. Vi har nu blendet vores smoothie færdig. Og jeg vil nu hælde den over i mit glas. Og det var første trin af DNA-ekstraktionen. Blåbærsmoothie. Der tog mig lige at drikke min yndlingsblåbærsmoothie. Vi skal nu i gang med anden trin i DNA-ekstraktionen. Hvad er det, vi kommer sæbe i? Hvorfor er det, vi putter sæbe i? Jamen, vi putter sæben i for at opløse cellekernen. Fordi cellekernen den er lavet af fedt, og det fungerer som fedt nedbrydende stof. Yes. Og her der skal du bruge omkring en spisetidsfuld sæbe. Vi har sådan en bladet sæbedispenser. Så er det vigtigt her, at du får godt og grundigt rundt, fordi det hele skal nedbrydes. Så det gør ikke noget, der kommer lidt skum på toppen, det er ganske fint. En 30 sekunder minut skal man minimum røre rundt. Der tog den lige i sidde og drikke min yndlingsvinsprit. Nu er nået til sidste trin i DNA-ekstraktionen. Det er, hvor vi hælder vores alkohol, her finsprit, over i vores smoothie med sæbe. Og hvorfor er det, vi hælder alkoholen derover? Vi hælder alkoholen i blandingen for, at DNA'et bliver ekstraheret. Og det er fordi, at blåbæret er opløseligt i vand, men ikke opløseligt i alkohol. Og derfor vil vi kunne se, at det ligesom sådan klumper opad. Som Søren fint sagde før, så hælder vi alkoholen over i vores smoothie for at få DNA'en ud fra det. Så DNA'en er opløst hernede, men ikke kan være opløst hernede. Det er meget vigtigt, at alkoholen er iskold, ellers fungerer det ikke godt. Det er også vigtigt, når man hælder alkoholen over, at man tager glasset på skrå og hælder alkoholen stille og roligt over, fordi vi vil have alkoholen til at lægge sig ovenpå. Og når vi gør det på skråt, så får vi større overfladeareal, så derfor får vi mere DNA ud fra vores smoothie. Vi vælger så for at gøre det endnu mere kontrolleret. Bruge en sprøjte, men det er valgfrit, at man vil gøre det. Man vil også bare kunne hælde det direkte over fra glasset. Så op i sprøjten. Kommer ikke en skid. Der findes ikke DNA i blåbær. Du må ikke sige sådan noget.
Vi klipper det jo bare ud. Jo, det virker sgu da. Skru op for musikken. Okay. Som I kan se her, alt det slide, som flyder rundt heroppe i glasset, Det er DNA'en. som er kommet ud af blåbærene. I kan se, det stille og roligt flyder op. Hvis der var nogle større stykker, ville vi endda have mulighed for at fiske det op med sådan en nål her. Det er DNA. En perfekt DNA-streg. Superb. Og hermed har vi så vist, hvordan man ekstraherer DNA. Vi ses i næste uge, hvor vi vil Klone en kat. Hvilken form for shape du har her. Det er vigtigt. Godt! Blåbær. Ja, vi vil nu blende. action. Vi vil nu blende vores... Tag det her af. Nej, bare sæt skålen på. Så. Ja, det tager jeg af. Du må lige se den action. Nej. Okay, bare film til, så tager den op, så tager den ned, og så klipper vi bare. Jeg filmer nu. Der tog mig lige at drikke en yndlingsblåbærsmule. Ja. Her der er det vigtigt, at man hælder meget forsigtigt. Vi bruger en sprøjte. Det gør vi ikke. Som Søren sagde så fint før. Men jeg skal lige have billeder med, så sørger jeg for det. Godt.